Okay, i dag har jeg William med. Hej. I dag vil jeg William gerne smage på noget slik. Jeg har smagt alt det her. Det har William ikke. Og det er noget helt nyt. Julius siger, at det kan være surt. Nej, det her det er ikke surt. Men det kan være surt. Det her det er surt, og det her det er surt. Det her det er et eller andet slik, der hedder typisk, jeg ved ikke hvorfor. Og så det her, det er ikke så surt. Og så lad mig lige spørge. Skal vi sådan tage det ned, og så skal vi putte det ind i munden, eller hvordan? Jeg er ligeglad. Jeg ved det ikke. Skal vi starte med den her? Ja, så starter vi bare lige så stille ud. Vi starter med det gode. Vi tager den her til sidst, fordi den er rigtig, rigtig sur. Det er spændende. Okay, jeg tager den der på gulvet først. Okay, vi tager ned. 3, 2, 1, smag. Ja, det var godt. Det kom det var godt. Men prøv at tænke på til sidst. Julius, han har jo smagt det her, så han er jo sikkert klar. Nej, jeg har ikke. Det her det er en ny pakke, jeg har smagt det overvejende mine venner før. Okay. Men jeg har slet ikke smagt det her før. Er det rigtig så jeg er lidt spændt. Men jeg er også lidt nervøs, fordi jeg er ikke så glad for. Jeg kan godt lide sure ting, men ikke vanvittigt sure ting. Det er vanvittigt surt, det der. Toxic Waste, hvis I kender det. Og så det her, det er også meget surt. Skal vi starte med det klamme først, eller det sure først? Jeg tænker bare, at du bestemmer. Så er det klamme. Jeg har smagt det her, det smager virkelig dårligt. Okay. Skal vi bare hurtigt spise færdig, eller hvad? Ja, vi klipper lige, indtil vi har spist den her pakke færdig. Okay, nu er vi tilbage. Yes. Og jeg har besluttet mig, fordi William er ligeglad, at vi tager den her. Det er helt ulækre. Jeg skal der. Ja, prøv at se. Det ser ikke lækkert ud. Altså, prøv lige at skrive noget i kommentarerne, om I synes, det der ser lækkert ud. For det synes jeg godt nok ikke. Okay. Skal vi bare tage sådan en her på fingeren, eller hvad? Ja. Okay. Du tager bare. Og jeg skal stoppe. Er det meget surt? Nej, det er ikke surt der, det smager bare dårligt. Okay. 3, 2, 1, smag. Fy for! Jeg har spyttet det ud. Og skal vi ikke lige tage en til på videoens skyld? Skal vi ikke lige tage Ej, hvor er det ulækkert. vi tager lidt mere. Prøv at se, om du kan tage så meget her. Ej, hvor er det ulækkert. Okay. Jeg vil ikke anbefale det her. Det smager ikke særlig godt. 3, 2, 1. Ej, det var ikke bold. Okay. Det smager ligesom lakrids, det her. Bare med endnu mere sur smag i. Okay, videre til næste. Surt, det er ikke stærkt. Og nu har vi det her. Det er det her nu. Der skal vi tykke på det, fordi det er det indeni, der er surt. Så bare lige tykke på den. Hvilken smag vil du have? Vil du gerne have cola? Er det ikke bare chokolade? Nej, vil du have cola? Ja, det vil jeg gerne. Men det er ikke sådan noget ulækkert noget derinde. Nej, det er bare, det er sådan noget surt noget derinde. Det er ikke så surt. Så vi skal bare skynde os og spise det, eller? 3, 2, 1, smag. Det er lidt surt. Ej, mine hår. Min er ikke så surt. Det er lidt surt. Jeg synes, den er sur. Ja. Den anden, den er sådan 20 gange så sur. Okay. Og klar til næste, William. Nå, En lille pause, eller hvad? fy for. Den der. Hvis den er sur. Den er meget sur. Ej, så vil jeg ikke. Det der, det synes jeg allerede var slemt nok. Okay, jeg ved ikke, om du sådan... Jeg spytter det ikke ud, men det der spytter jeg sikkert ud. Okay. Julius. Ej, det kan jeg ikke, det der. Er du klar? Prøv at se, hvor hjernedødt det her, det ser ud. Lad mig gætte, det er helt rød. Og så prøv at se pakken. Hvis det er helt rødt, så ved jeg allerede bare det værste. Ej, er det sådan nogle pakker? Men man føler bare, at man glæder sig til det. Og så på samme måde. Må du gerne have en lemon? Vil du have en lemon? Okay, jeg tager også en... Vent lige, hvor er den? Ej, hvor så... Jeg tager en blå en. Vent lige, er det en bolsje? Ja, men den er rigtig sur. Prøv at se, hvor hjernedødt det her ser ud.
Så sværende det der. Så, men altså, prøv lige at se. Det ser jo, hallo, kan vi være enige om, det ser jo meget, det ser sygt lækkert ud. Ja, det ser jo meget lækkert ud, men det er rigtig stærkt. Okay, vent lige. Nej, det er surt. Okay, er du klar? 3, og jeg stikker lov på den. 3, 2, 1, smag! Den bliver sur, den bliver sur. Nu får en går fuld på den. For at sige, ej. Hvorfor spytte den ud? Ja, meget lige vel lidt. Ja, nej. Kan du, så, har du suttet på den? Lige ved med at sidde på den. Jeg synes ikke, den er sur. Jeg har spillet den ud. Nu begynder det at smage godt. Nu er den kød her. Men det føles som om, man skal kaste op. Ham. Er den ikke sur? Jeg tror, jeg lidt kaster op nu. Jeg tror lidt, jeg kaster op lige om lidt. Nej. Nu smager den dejligt. Nu smager den meget dejligt. Ja. Når alt det sure forsvundet, så smager den vildt godt. Er det ikke surt, du mener? No, surt stærkt, det er ikke det samme. Nej. Hvis I gerne vil have en part 2, hvor vi spiser sådan en hel agent. Hvorfor skal det gå ud over mig? Okay, det skal han ikke. Okay. Hvis I gerne vil have... Hvor mange likes skal vi smide, hvis vi skal have en part 2 af den her? Hvor mange likes skal vi smide? Skal vi sige 100? 30 likes. 30 likes. 20. Nej, 15. Skal vi sige 15? Eller først 20. 20 likes. 20 likes, så kommer Så laver vi en par 2 af den her. Kan det ikke bare være 15, fordi 20 det er... Okay. Og jeg fint, vi siger 15. 15 likes, og husk lige at abonnere til Julnuk. Ja. Min ven vil gerne have... Nej, er du ved mig? Nej. Okay, hvis William, han skal spise... Og jeg skal tage en mere for videoens skyld. Jeg kan godt tage en mere, hvis det er for video. Okay, hvis det er senere i dag, så kan det være, at vi går live, hvor vi spiser dem her. Ja, hvis vi laver det live senere af, så spiser jeg 2 mere af dem der. Du kan godt bløde af det. Hvis du spiser hvor mange. Og jeg spiser 1 mere. Eller vi ser til, hvor mange vi spiser, hvis vi altså går live. Det tror jeg. Måske går vi live om 1 sekund. Det ved man aldrig. Måske er det 1 sekund, for jeg også tager lidt længere to. Nu smager det sur. Nu tykker jeg på mine. Men du skal smage lidt mere sur, det er lige. Nej, ikke. Vi ses i næste video. Vi ses.